umiddelbart, så synes jeg faktisk, at det mundtligt gik rigtig, rigtig godt. Så det er jeg spændt på. Så er det nu. Ja, tak. Jeg er rigtig, rigtig spændt. Nervøsiteten er der selvfølgelig stadig, men jeg ved bare, når jeg kommer derind og går i gang, at så er der fuld fokus. Jeg har lavet en rigtig god arbejdsplan. Jeg glæder mig rigtig meget til at se min havtaske, som jeg har trukket, og stå og arbejde med den. Jeg stod i går og ordnede en for første gang, så forhåbentlig kommer den også til at sidde der i dag. Ellers er jeg bare spændt på at møde min sensor, mærke stemningen derinde, og så bare komme i gang med min svendeprøve. Husk at tjekke kvaliteten på alle de varer, vi har fået hjem. Jeg har lige tjekket fisken og fileteret den. Den var godt nok en anelse mindre, end jeg lige havde regnet med. Men det kan jeg godt begrunde til min mundtlige. Jeg er ret tilpas med at bruge den her den lille frækshæsen. Så nu skal jeg tjekke mit kød her, om det stadig er lækkert. Jeg skal bruge til klaring. Det ligner, der ikke er sådan en særlig stor fedtprocent i, hvilket fungerer super godt. Det dufter dejligt og ser jo flot rødt ud. Og det samme sker med min kylling her. Jeg havde regnet med, at jeg nok skulle bruge ca. 20 minutter på min fisk. Og så har jeg også nået at lave kvalitetstjek på de andre ting og på min høns. Og jeg har sat min bouillon over. Så nu er det bare med at klø på med de her urter her. Alle mine venner gør grin af mig, når jeg står og græder med løg. Og så skal der fandme til at kokkereres. Altså, det har taget 4 år, og det er medalje eller ej, så har jeg gennemført det. Og man bliver ikke kogt ned til de 2 dage, man har haft her. Jeg vil lave mine Brun Noir-urter, der skal ned i min consommé. Så her har jeg mine flotte bolsjebedder, som der er modsat rødbeder ikke afgiver farve. Så det vil sige, når jeg putter det ned i min consommé, så bliver den ikke misfarvet af det. Så jeg skal aflevere, hvad var det, 13? 11 af dem? Fuck, mand. Ja. Jeg skal i hvert fald have sat den der klaring over nu, og det er sindssygt. Jeg er lidt tvivl med smagen på min hønsebouillon der. Jeg synes ikke, den smager særlig meget, men forhåbentlig kan den få noget for de urter her. Ja, jeg skal lige finde overblikket igen. Jeg stresser lidt over tiden. Fordi jeg synes stadig, jeg har mange store projekter, jeg skal nå. Men vi finder ud af det. Hvad fanden sætter den her sammen? Ja, jeg vil bare rigtig gerne have sådan noget til at sætte sig og klare. Han har stået i lære 4 år, og jeg har prøvet at opleve sindssygt mange forskellige gode ting. Og det kommer jeg jo til at blive ved med de næste mange år. Så forhåbentlig er det ikke gået helt galt. Må jeg nuppe det her blus? This one? Hvor er det? 50? Tak. Yes. Nej. Det rigtige svar er måske, der er en eller anden gud deroppe alligevel, som der hiver mig igennem. Men umiddelbart så føler jeg virkelig, at jeg er langt tilbage, fordi jeg skal nå at lave den pandekage der. Fylde med soufflefars og dampe den, og jeg skal samle min ret og sådan noget. Og der er ikke nok mandler her. Jeg har mistet lidt fokus. Jeg ved ikke, hvad det er, der har slået mig ud. Jeg tror faktisk, at jeg bare har haft for mange elementer, der kræver for meget tid, i stedet for at bruge tid på de enkelte. Min ærtepuré er ikke blevet, som jeg ønskede den, for eksempel. Det synes jeg er rigtig ærgerligt, mængdemæssigt. Jeg har ikke stegt min hælleflynder endnu, så jeg ved ikke, hvordan den bliver. Men forhåbentlig går det hele. Men jeg er ikke den store optimist lige nu. Skal man øse? Din øse er bedre, ikke? Det er jo det, du har sagt. Du elsker, når du brænder dig på mad, ikke? Så er det min tur. Ja, den er brandvarm. Det må du undskylde. Det går ikke med. Skal vi lige vente 2 sekunder på René-manden? Okay. Jeg har lavet en hønsekonsommé til jer her. Med pandekager, Celestine-ish. Nu ikke med frisk trøffel, men med den syltede der. Så I får nok ikke den helt samme kraftige smag. Så er der Brun Noir af bolsjebedder, gulerødder og knoldselleri. Så I får stegt havtaske med ærtepuré, sauté af mandler og kejserærte. En lille soufflé kåldolme på kæberne. Og så har jeg lavet et kartoffelnet heroppe. Og der er mere sauce her selvfølgelig. Hønseblanketsauce med bacon.
Cool. Velbekomme. Så har jeg lige serveret min ret, og jeg har serveret den 3-4 minutter for sent. Og det er ikke noget, der tager det super godt, men jeg fik sendt det afsted. Jeg ved godt, hvad min mangler har været, men det er noget, jeg må leve med. Så nu er jeg bare glad for det over. Det er sindssygt at tænke på. Jeg står også og kigger over på Mikkel, der ser lidt spumpet ud. Så der skal bare gøres rent nu. Og så skal jeg i hvert fald have en smøg og en pause. Det kan jeg love dig for. Umiddelbart, så synes jeg faktisk, at det mundtligt gik rigtig, rigtig godt. Så det er jeg er spændt på. Sital. Hey! Åh, underlig! Ja, kom med den! For satan, mand! Ja, hold de her! Prøv at se, de her papirer! Kæft, mand! Ej, jeg har lamineret dem for helvede, altså! De skal jo bruges, de her!